Du kan ikke se, om det er der, men det er det. Du tænker måske ikke over det, men det betyder en masse. En stor del af din hverdag er faktisk gensplejset. Men er det okay at ændre på naturens gang? Hvordan vil din hverdag egentlig se ud uden gensplejsning? Det har vi prøvet at finde ud af. Lad os starte fra en ende af. Gensplejsning går ud på at modificere eller ændre gener, typisk ved at klippe et gen ud af en organisme og sætte det ind i en anden. Lad os prøve at tage en plante for eksempel. I det her tilfælde vil vi bruge en bakterie til at gensplejse planten for os, så vi slipper for at gøre det selv. Først så tager vi en jordbakterie, som hedder Acrobacterium tumefaciens. Vi har cellen her. Vi har et plasmid, der hedder 10-plasmid og et almindeligt kromosom med DNA. Vi udskiller 10-plasmid ud og klipper det over ved hjælp af restriktionsenzymer. Så sætter vi det nye gen ind. Det nye gen er det, der har det nye egenskab. Det kunne for eksempel være, at det gjorde så, at vores plante kunne tåle sprøjtemidler, eller at vi ville have tilføjet nogle nye vitaminer, eller noget helt tredje. Nu har vi så et gensplejset plasmid. Med lidt elektrochok får vi så bakterien til at optage det. Nu skal vi have det nye gen ind i planten. Det gør vi ved at tage et blad fra planten, skære et stykke af bladet ud, lægge det i en næringsmedie, som er noget gelé-lignende, hvor der er de næringsstoffer, som planten skal bruge. Så tilføjer vi bakterien til blandingen, og i kanten af bladstykket træner den igennem cellevæggen helt ind til cellemembranen, og så laver den sin egen gensplejsning af det ønskede gen, og gensplejser det ind i det eksisterende DNA, som er inde i planten. Nu har vi det ønskede gen, og nu skal vi så have planten til at formere sig. Det gør vi ved hjælp af celledeling. Ved hjælp af hormoner sørger man for, at det bliver til såkaldt thallus. Det er et bladvæv, men det ligner mere hakket salat, men det kan altså vokse op. Man kan tage en lille fingerspids af det her og putte den ned i en potte, altså ned i jorden, og det vil så få planten til at vokse op. Det svarer til stamceller hos mennesker, men det kan nok nærmere sammenlignes med kloning, for det er næsten det man gør. Så skal den lige testes. Hvis den nu skulle kunne modstå et sprøjtemiddel, så skal man prøve at sprøjte den med det pågældende sprøjtemiddel. Hvis den dør, har den ikke fået genet. Overlever den, så har det virket, og du har der en gensplejset plante. Ideen bag gensplejsning er rigtig god. Princippet med at kunne ændre på fejl i stort set alting er bare super. Tænk, hvis vi kunne få en verden uden sygdomme, hvor der ikke var frygt for, at dit barn skulle blive handicappet eller mongol. Det har allerede udrettet en hel del, og det vil sikkert også komme til at udrette meget i fremtiden. Men har du nogensinde tænkt over, om det er for risikabelt at ændre på menneskets gener? Måske kan man ikke overskue, hvad man gør. Har du tænkt over, om det kan være et problem at forbedre menneskets egenskaber, fordi vi allerede er indrettet på en fornuftig eller vis måde? Har du tænkt over, om der er en væsentlig forskel på at ændre mennesket ved hjælp af genterapi og på de mange andre måder, vi også benytter? Det kunne for eksempel være ved at spise medicin eller få en bedre uddannelse. Har du tænkt over, om det er et problem helt at afskaffe den menneskelige art, sådan som den foreligger nu? Nogle dyr er blevet gensplejset, sådan så de er blevet større. For eksempel laks. Man har fundet ud af, at hvis man satte de dyr ud i naturen, så vil de overtage, og de originale dyr vil uddø efter ca. 40 generationer. Man vil ændre på naturens gang, og man vil ændre på mere og mere. I mange lande mener man, at gensplejsning er sikker. Men er det nu også det? Flere lande har krævet, at der kommer markader på varer, der er gensplejset, og andre lande har helt forbudt gensplejsede produkter at blive solgt i supermarkederne. I disse lande er det også forbudt at dyrke gensplejset mad. USA er den nation, der spiser mest gensplejset mad. Det er også den nation, der har størst problemer med fedme. Men er der en sammenhæng mellem gensplejset mad og fedme? Ja, men den sammenhæng skyldes flere faktorer. En af hovedårsagerne er største del af gensplejsede ingredienser er i junkfood, selvom der kun i USA er 9 fødevarer, der bliver gensplejset. Majs, raps, sojabønner, bomuld, sukkerroer, lugerne, papaya, squash og gul squash. Man bør bide mærke i, at disse ofte bliver brugt som ingredienser i næsten alt købe eller færdiglavet junk eller fast food. Majs er blandt de ingredienser, som bliver brugt mest i verden. Der er majs i ovnen i din dressing, sauce, sodavand, is og tyggegummi. Det er din cornflakes, din chips og majsolien, som mange madvarer bliver stegt i. Majs bliver også brugt til en hel del andre madvarer. Og så er der soja. Hvis du bestiller tofu i de fleste restauranter, eller bare drikker sojamælk, så er der stor chance for, at det er lavet af gensplejsede sojabønner. Men også selvom du ikke spiser tofu, så er der stadig stor sandsynlighed for, at du har masser af gensplejset soja i din kost. Sojaolie bliver brugt til at stege masser af retter, og det kan blive fundet i de fleste salatdressinger, mayonnaise, margarine. Og hvis du kigger på de fleste færdiglavede køberetter, vil du sandsynligvis se sojaolie. I alt indeholder omkring 90% af alt færdiglavet købemad gensplejsede ingredienser.
Alle har forskellige holdninger omkring gensplejsning, men nogen med en fastslået holdning, der næppe vil ændre sig nogensinde, er naturens bedste ven, Greenpeace. Greenpeace mener naturligvis også, at det er farligt, og at det burde fjernes. Logikken i dette er simpel. 90% af alle gensplejsede afgrøder er lavet af gensplejsningsfirmaet Monsanto. Resten er ejet af Syngenta, DuPont, Bayer og andre. Men gensplejsning af afgrøder kan have ukontrollerbare konsekvenser. Vi forstår endnu ikke fuldt ud gensplejsning, men vi tilføjer alligevel fremmede gener til afgrøder. Ikke nok med det, men disse afgrøder bliver hyppigt groet udendørs, hvor de ikke kan blive kontrolleret. Lige nu foregår ca. 90% af al gensplejsning af afgrøder i Vesten, hovedsageligt i USA, 53%, Argentina 18%, Brasilien 11,5% og Canada 6,1%. I alt 88,6%. Det virker som om forskerne har glemt, at når afgrøderne står udenfor, så kan de ikke blive kontrolleret, som de kan i laboratorierne. Gensplejsede afgrøder kan duplikere, så at sige, sig selv og sprede sig til nærliggende farme og deres økologiske afgrøder. Monsanto hævder, at gensplejsede afgrøder giver større udbytte i lang løb, men det er ikke sandt. Det er bevist, at udbyttet for gensplejsede afgrøder ikke er højere end de ikke gensplejsede afgrøder. Men farmerne skal købe patent på dyrere og dyrere gensplejsede frø hvert år. Det tvinger dem til at blive afhængige af de store firmaer, som producerer de gensplejsede varer. Der er 2 karakteristiske træk ved gensplejsede afgrøder. Enten så er de modstandsdygtige over for ukrudt, eller også er de modstandsdygtige over for insekter. Så ikke nok med, at de leger med kræfter, de ikke forstår. Dele af marken og andre levende væsener bliver også dræbt i processen. Men naturen vil over tid vende sig til forandringerne. Det vil resultere i endnu mere gensplejsning og endnu flere kemikalier. For eksempel i Sydamerika bliver regnskove og andet naturligt landskab ødelagt, så der kan blive plads til gensplejsning. Samtidig bliver jorden og grundvandet forurenet. Masser af gensplejset mad finder også vej ind til supermarkeder, fordi de dyr, der bliver slagtet, bliver fodret med gensplejsede planter og afgrøder. Så at Greenpeace er imod gensplejsning er kun naturligt. Så er det forkert. Er det hele noget, nogle onde videnskabsmænd har siddet og fundet på for at ødelægge jorden og den smukke natur? Svaret er nej. I det lange løb gør gensplejsning godt for langt mere, end vi lige går og tror. Man mener, at gensplejsning kan være kuren mod hungersnød. Og det kan der være noget om, for hvis der kun skulle dyrkes økologiske afgrøder på markerne, ville der ikke være plads nok på jorden til alle de marker, der så skulle komme. Lige nu kan man bare sige, at der er mad nok i verden til alle, men det er bare uretfærdigt fordelt. Men over tid vil det være langt nemmere at bruge gensplejsning. Både på grund af miljø- og klimaforandringer, alt efter hvor man befinder sig i verden, men også på grund af transport. Hvis vi skulle fragte kartofler til Afrika hver dag, så ville det klart være nemmest, hvis de kunne holde sig så længe som muligt. Og det kan gensplejsning hjælpe med. Og hvad sygdomme angår, så vil gensplejsning også være smart der. Uden gensplejsning havde vi på ingen måde haft det samme medicin, som vi har i dag. Og hvem ved, i fremtiden kan det være, at man kan ændre på de syge celler i kroppen og fjerne sygdomme som kræft, eller bare tilføje et gen, som gør dig immun over for disse sygdomme. Gensplejsningseksperters største drøm er at kunne gensplejse vacciner ind i din mad. Det vil være billigere og bedre end at bruge kanyler og skud. Rigtig mange sygdomme vil blive kureret, og der vil ikke dø så mange mennesker. Det vil så også resultere i flere måneder mætte på global basis, men det løser jo sig selv med den gensplejsede mad. Så det er en hverdag uden gensplejsning. Der vil være færre overvægtige i verden, men mad vil der nok også være mindre af. Du vil ikke kunne spise junk eller fast food, i hvert fald ikke den slags vi kender i dag. Og bliver du syg, så må du bare bede til Gud og håbe på, at det ikke var alvorligt. Vi ser gensplejsning som et værktøj. Det kan fikse en hel masse problemer, men det kan også skabe en hel masse problemer. Så man skal bruge det forsigtigt og i små doser. Ellers går det galt.